Ja, nu er det blevet tid til aftens gæst, og i aften får vi besøg af designeren og fænomenet Dolce Gallucci. Og han skulle være lige, der var han jo. Hej Jan. Hej Dolce, værsgo og sæt dig ned. Tak skal du have, tak skal du have, tak skal du have. Tak skal du rigtig bra have. Ja, Dolce Gallucci, du har jo lige afsluttet en stor, stor messe i Sydsverige. Hvad viste du der? Altså, jeg havde sådan noget, der hedder håndgemæng og have, som, ja. Som er sådan en meget dejlig sådan en kombination af tøj, man kan slås i ude i haven, som er rigtig, rigtig lækkert og dyrt. Altså, jeg ved, du har en større affære, der kører også kørende omkring noget fodtøj og nogle bæltetasker i knurhagende forhud. Ja. Hvorfor lige det materiale? Det er det dyreste materiale i hele verden. Det allerdyreste design, man nogensinde kan lave. Det er det, som jeg har lavet, altså, som alle har stjålet. Alle lækre ting har designet i knurhagende forhud. Så har jeg lavet sådan en serie, sådan en rigtig lækker serie, hvor jeg har sådan nogle sko og så tilhørende bæltetaske. Og det er så dyrt. At det er så dyrt, at man kun kan betale det med has, man ikke kan købe for penge. Jeg ved ikke, om det er parfume. Det er i hvert fald en duft, som du er ved at lancere nu. Ja. Den ser sådan her ud. Det er den nye serie. Musk, eller musk. Musk. Ja. Musk fra Dolce Gallucci. Hvad kan du fortælle lidt om, hvorfor? Jamen, og hvordan det er fordi, noget? Det er så... Jeg tror, jeg stiller den her. Så jeg... Altså, det er så dyrt, ikke også? Så man kun kan hvis man har en million milliarder diamanter, så kan man låne noget af det, men det fås kun i den der i kvantum. Okay. Og men... så er det musk, det er sådan en lille bær, som vokser ned i jorden, og så er der sådan nogle små børn, okay. Sådan nogle negerbørn, som graver til deres fingre bliver knogler ned i jorden, og så finder de det lille muskbær, og det koster rigtig meget, men som Dolce Gallucci, så er det rigtig rart at have. Og der kan man dufte rigtig godt, og så, Må jeg godt dufte til det? Ja, det synes jeg, du skal prøve at passe på. Du bliver helt beruset af det. Du bliver helt beruset af det. Mums. Man bliver helt beruset op i. Og så tager man det, og hvis der så er en anden mand, der knyder ind på ens krop. Okay, jamen det tror jeg godt, jeg kan. Så hvis man knyder det ind i kroppen og tager, musk. Jamen jeg tror, at jeg vil sige tak, fordi du kiggede forbi. Jamen så går jeg nu. Jamen det synes jeg, du gør. Ha' det godt. Farvel.